Du lytter til Totem og Kropsterapien, en podcast om kropsterapi og hvordan kropsterapi kan hjælpe mennesker. I det her tilfælde er emnet, hvordan kropsterapi kan hjælpe børn, eller dem, der arbejder med børn. I dag har jeg Mille med mig, og Mille hun arbejder med børn i en skole, altså i skoleregi, og så arbejder hun som Totem kropsterapeut ved siden af. Mit navn er Christine Vasgaard, og jeg er din værtinde. Velkommen til, Mille. Tusind tak, fordi at du vil være med i det her podcast-afsnit om kropsterapi og børn. Jamen tak for invitationen. Jeg synes, det vil være dejligt, hvis du starter med at præsentere dig selv. Hvad er du for en, og hvorfor har du noget at sige om kropsterapi og børn? Jeg hedder som sagt Mille Maria Krohmann, for at få det hele med. Og jeg har igennem, hvis vi nu sådan skal tage mit professionelle liv, så har jeg igennem de sidste 15 år arbejdet med børn og unge og deres familier i forbindelse med noget pædagogisk behandlingsarbejde, i forbindelse med trivselsindsatser i skoler. Lige nu her er jeg tilknyttet en ungdomsskole og arbejder så udelukkende med unge mennesker og med det forældresamarbejde, der nu også ligger i det. Ja. Og så tog jeg så Totem-uddannelsen. Jeg har længe gået og luret og tænkt, skal ligge, og ja, det kender mange nok til. Og så gjorde jeg det gudskelov, og nu behandler jeg så, udover at jeg har mit arbejde, mit specialpædagogiske arbejde, så er jeg så også behandler ved siden af. Ja. Ja. Skal vi ikke lige hoppe tilbage til der, inden du startede på Totem-uddannelsen? Hvad var det, der ligesom fik dig til at gå den vej? Der var flere ting. Der var dels, jeg havde kastet mig over en masse terapeutisk efteruddannelse. Og det var simpelthen spændende at udvide min horisont på den måde. Men jeg havde sådan en følelse af, at der manglede et eller andet. Der var noget, jeg ikke kunne komme ind til. Som jeg ikke kunne snakke mig vej ind til, eller samarbejde med nogen om at finde frem til af samtalens vej. Ja. Og så mødte jeg en, der så er uddannet inden for jer, som talte så varmt om det, og jeg blev meget hugt på det her. Og så gik jeg hjem og blev fornuftig, hvis man kan sige det sådan, og begyndte sådan at sidde og kigge på budgetter, og nej, altså, det er sådan en klassisk, tror jeg. Og så lagde jeg det på hylden. Og så fortsatte jeg med at have den der frustration over det der missing link. Og så sad vi en aften, ja, det kan jeg ikke huske, om det var. Lad os bare sige det. Jeg sad i hvert fald på et tidspunkt sammen med min mand, og så sagde jeg, vil ikke vildt gerne det her. Jamen så, jeg er så skide træt af bare at høre om det. Kast dig nu ud i det, for pokker, kom i gang. Ja. Så nogle gange sådan et kærligt, velment spark. Ja. Det kan være godt. Ja. Og så gik jeg i gang med sådan en weekendhold. Ja. Var mega glad hele vejen igennem, før jeg havde gjort det. Jeg har ikke set mig tilbage en eneste gang, eller kigget på mit budget, eller tænkt noget som helst omkring, hvad der var fornuftigt, eller ikke. Det har bare været den fedeste beslutning. Fedt. Og hvornår blev du færdiguddannet? Det har været marts 22, så jeg ramlede faktisk ind i coronapause. Ja. Det vil sige, at jeg startede i efteråret 20, og var færdig i marts 22, så det var lige den der, var det 5 måneder eller sådan noget, og det synes jeg faktisk endte med at være en fordel, fordi dem, der ligesom var i min inderkreds, dem kunne jeg jo sagtens rette og øve mig på, selvom der var nedlukning, fordi vi var jo sådan i de samme bobler. Fedt. Og havde været lidt længere undervejs, men det gjorde faktisk ikke noget. Nej. Og hvad synes du selv, altså hvad fik du ud af at tage uddannelsen? Altså sådan Mille personligt. Personligt? Jamen, jeg fandt ud af, hvor hamrende nemt det er at tale op fra sit hoved, og ikke forløse noget som helst ved det. Og det siger jeg ikke for at underkende samtaleterapi. Jeg siger bare, at det er en strategi, det er ret nemt at praktisere, fordi jeg har selv været igennem psykoterapeutisk uddannelse, hvor der også var egen terapi, og der kunne jeg godt se, hold da op, hvor har jeg kunne sige alle de rigtige ting, og så havde det ikke sådan rigtig rod. Det var ikke mig, det var ikke kernen, der sådan var fat i. Nej. Hvad oplevede du så, da kroppen kom med? Hvordan oplevede du forandringen? Ja. Så oplevede jeg, at nu var jeg også så heldig, at der var nogle rasende dygtige og vældig søde studerende på mit hold, som virkelig var dygtige til at behandle ret hurtigt faktisk. Så jeg var jo i kløerne på nogle af dem.
og de vidste lige præcis, hvor de skulle trigge nogle gamle ting. Og så opdagede jeg, at det var egentlig rigtig spændende. Det har jeg altså ikke oplevet før, at lige pludselig er der mennesker i min omgangskreds, der begynder at gøre mig opmærksom på, det er sgu da meget sejt. Du plejer ikke at være så god til at sige tydeligt nej, eller sætte en grænse, eller sådan nogle temaer. Og det var efter kroppen kom ind i billedet. Var det fordi, du bedre kunne mærke? Altså kunne du mærke det? Ja, jeg kunne selvfølgelig godt mærke, dels kunne man jo mærke rent kropsligt, at der sker noget i en behandling, men jeg kunne også lige pludselig mærke kontakten til de her ting, der lå derinde. Hvor det var jeg faktisk ikke i kontakt med sådan, hvad skal man sige, på et mere bevidst plan. I hvert fald var jeg ikke i kontakt med det i alle de her samtaler, og det er ikke fordi, jeg ikke har mødt dygtige samtaleterapeuter. Det er ikke kvaliteten af dem, der har fejlet noget. Det var bare, jeg skulle ned og mærke de her emotionelle tilstande, før jeg kunne gøre noget nyt og danne nogle nye mønstre. Så det var for mig enormt kraftfuldt. Er der noget af det, som du har kunnet mærke, har ændret noget i dit faglige liv, eller professionelle liv? Ja, jeg kan jeg vil faktisk sige, uden at skulle være alt for selvfed, jeg har faktisk generelt haft et sådan ret fornuftig afstemt kontakt med dem, jeg har, nu siger jeg arbejdet med, det lyder som sådan ting, dem jeg har samarbejdet med, de mennesker jeg har samarbejdet med, om det så var børn eller unge eller forældre. Jeg har haft sådan flere for at være i afstemt kontakt, men nu kan jeg på en helt anden måde mærke kropsligt. Jeg kan sådan mærke uro, jeg kan mærke, altså jeg har jo ikke røntgensyn, så jeg kan jo ikke sådan sige, at nu føler du præcis sådan og sådan, men jeg kan mærke anspændthed, jeg kan aflæse de der spændingslag ved at se på det andet menneske, rent kropsligt, hvordan går de, hvordan står de, hvordan sidder de på en stol, og på den måde langt bedre afstemme mig efter, har de brug for sådan lige at blive passet på og skærmet lidt, nu skal jeg lige trække mig, eller er det lige præcis nu, der er den der, sådan et glimt af noget lidt mere afslappet og afspændt, hvor jeg godt kan puffe lidt for at sætte dem sådan på en udviklingsvej. Det er spændende. Det bruger jeg rigtig aktivt. Ja, det er virkelig et kæmpe gode at have den mulighed. Ja. Jeg vil ikke lige snakke om dit arbejdsliv, altså fordi du arbejder jo med unge mennesker, og kan ikke behandle der, hvor du arbejder, men hvordan bruger du de her, altså nu har du jo lige sat lidt ord på det, altså er der flere ord at sætte på, hvordan du bruger det i dit arbejde? Jeg vil sige, at jeg er noget af det, jeg er rigtig glad for at have gjort. Nu er jeg godt klar over, at det her det er en 2-tom podcast, men jeg vil sige, nu har jeg også jeg har sådan en efteruddannelse for psykologer, og så får vi lov at være nogle andre fagfolk, der også kommer med på holdet. Der har jeg en uddannelse i mentaliseringsbaseret terapi, som netop også handler om at interessere sig for alt det der ligger under overfladen, og alle de tilstande, der kan gøre, at mennesker reagerer tilsyneladende ud af det blå, men så handler det om, hvad sker der i dem? Hvad sker der emotionelt? Hvad sker der i deres nervesystem? Hvad for tanker kan de gøre sig, som udløser en eller anden handling? Og kombinere de to verdener har virkelig været en guldgruppe, altså. Ja, vil du ikke sætte lidt flere ord på, hvordan det? Ja, for det ene, det her med i totem at kunne se spændingslag og kunne tjekke ind i det der også kan ligge muskulært, for eksempel. Og så sammen med de værktøjer, den viden, jeg har fået ind omkring det her med også, hvad traumer kan gøre. Det er selvfølgelig også en del af totem, men det har der også været rigtig meget fokus på i det mentaliseringsbaserede. Og det her med, hvad sker der i en relation? Hvad sker der, hvis der ikke er en grundlæggende tryghed? Hvad sker der, hvis der er den her grundlæggende tryghed? Hvis den anden føler sig forstået og mødt og set og så videre kontra det modsatte. Så de to ting går bare super godt i spænd i forhold til at kunne mærke andre mennesker. Eller ikke fordi man skal være skråsikker på andres indre tilstand, men i hvert fald at kunne komme med nogle rigtig gode bud på. Lige nu kunne det godt være, at det var sådan her at være dig. Jeg tror, det er det nærmeste, jeg kan komme det i forhold til at beskrive, hvordan jeg bruger det. Ja.
Vil du kunne komme med et eksempel på, hvornår at det er givende for dig at kunne gætte på, hvad der sker inde i det unge menneske, du sidder sammen med? Jeg synes, vrede er en enormt fascinerende følelse. Den kan være den kan være voldsom, og den potentielt kan vrede jo også være destruktiv, men det er jo ikke vreden som følelse, det er jo mere de handlinger, den kan udløse. Så især der med, nu har jeg undervejs i min tid stødt på ret mange frustrerede og temmelig vrede, især unge mænd, eller store drenge. Mm. Og de bliver jo tit rigtig, rigtig misforstået, fordi de bliver mødt på de der ydre handlinger. Og der kan jeg mærke, at jeg er, hvis jeg nu bruger ordet trænet i, det er det jo faktisk. Det er jo et værktøj, selvom det lyder sådan lidt koldt og lidt distanceret at sige trænet i, men jeg bruger det rigtig aktivt, det der med at få dem til at føle sig set i det, der er årsagen til, at de reagerer udad med vrede, med at råbe, med at bruge et grimt sprog, eller hvad skal man sige, at nervesystemet simpelthen bare passer på dem og går i forsvar. Og hvis man taler til det, i stedet for at skælde dem ud og komme farne med, de er jo vant til at blive skældt ud og blive rettesat og få at vide, at de er forkerte. Så hvis man går bag om det, og så taler et nervesystem til ro, både kropsligt, ved ikke at virke intimiderende og stå og gøre sig større, puste sig op, men ved at tale til nervesystemet, og ved også at bruge få ord, der får dem til at føle sig mødt og set i det, de nu står i. Det er et af de bedste eksempler, jeg har på, at det kan ændre en tilstand rigtig hurtigt. Ja. Bruger du så, altså fordi jeg ved, at når vi behandler, så bruger vi jo meget vores eget åndedræt til at få vores klienter til at slappe af. Jeg kan jo også, når jeg står over for et andet menneske, det har jeg nogle gange selv haft brug for at gøre, ligesom prøvet at kopiere deres spændingsmønster for helt at forstå, hvor de var henne, eller hvordan de havde det. Så man kan jo bruge det sådan ret aktivt. Bruger du din krop på den måde? Ja, jeg har blandt andet også brugt det. Jeg bruger min egen krop meget aktivt. Og det gør jeg sådan set både i min hverdag i skolen, når jeg arbejder der, men også i mit behandlerrum. Og jeg bruger også at sætte ord nogle gange på, hvad jeg ser rent kropsligt, hvis der virkelig er en, der spænder op. Ja. Altså, og så sådan bevidne det. Og så jeg kan godt se, at det bruger jeg. Både nonverbalt og verbalt faktisk. Det er meget spændende. Hvis nu der sidder en, fordi nu snakker vi lidt om skoleverden her, men hvis nu der sidder en lærer eller en pædagog derude, eller en, der arbejder med børn og unge, og som tænker, jeg gad godt det her, men jeg kan jo ikke få lov at stå og behandle der, hvor jeg arbejder. Synes du så stadigvæk, at det giver mening? Altså nu, det tænker jeg jo, du siger ja til, fordi du har lige fortalt mig på alle de måder, hvordan du kan bruge det. Men altså, fordi det kan godt være svært, når man står inden, at man tager uddannelsen, helt at forstå, hvad det er, og hvordan det er, man kan bruge det. Det er jo selvfølgelig det, vi prøver nu, ligesom at åbne op for at nuancere og sætte nogle ord på. Hvis du skulle have givet dig selv et godt råd, inden du valgte at starte på uddannelsen, der hvor du gik og var i tvivl, hvad ville du så have sagt til dig selv i forhold til dit professionelle arbejdsliv i skolen? Hvis jeg havde vidst dengang, hvor mange gevinster der var ved det, så havde jeg sørme ikke tøvet så længe. Det er helt sikkert. Altså jeg bruger det, det er ikke bare grebet ud af blå luft, at jeg sidder og siger, at jeg bruger det dagligt, for det gør jeg. Jeg bruger det ubetinget hver eneste dag, hvor der er, og det er der hver dag, nogen, der har et eller andet emotionelt, der rumsterer i dem. Så bruger jeg det. Ja. Altså det er virkelig godt givet ud, og jeg arbejder i det stille. Jeg arbejder stadig på og håber på, at det her med at kunne arbejde også kropsligt, kan blive en naturlig del af en hjælp, vi også yder. Ja. Ligesom vi har samtalerne. I skolerne har vi jo, vi er jo koblet til PPR, pædagogisk-psykologisk rådgivning. Så det håber jeg. Jeg håber, det finder sin plads. Fordi det kan noget andet. Det er jo ikke, fordi det skal erstatte de ydelser eller indsatser, der er nu, men det kan supplere dem
at skabe sådan en holistisk vej ind. Ja. Så det både er det kognitive og det kropslige, der får en plads. Der kan komme ind og hjælpe de her børn og unge, som har brug for hjælp til de temaer, de nu går og tumler med. Og jeg tænker også, at altså for mit eget vedkommende, så var det at vælge at tage en kropsterapeutisk uddannelse, det handlede jo rigtig meget med, at jeg mentalt var enormt træt af at prøve at regne den ud. Fordi jeg bare ikke havde nogen kontakt til min krop. Altså, jeg havde masser af kontakt med kroppen, fordi jeg kunne mærke, når det gjorde ondt. Og, altså, så det var ikke, fordi jeg ikke kunne mærke min krop, det kunne jeg jo godt. Men jeg havde ikke noget forhold til den. Jeg vidste ikke, hvordan jeg skulle bruge de signaler, den kom med. Og når den kom med signaler, eller altså egentlig lyttede til de signaler, der kom, så synes jeg egentlig altid, de var i vejen. Så det der med at bruge min krop konstruktivt, og have oplevelsen af, at min krop var et dejligt sted at være, det var ikke det, der havde stået på mit skoleskema. Det var ikke noget, jeg havde øvet mig i, på nogen måde, i min opvækst i hvert fald. Nej, det lyder meget som jeg eksisterede også i mange, mange år, så boede jeg op i mit hoved. At det var så meget intellektualisering af alting. Ja. Så nu er jeg blevet, og jeg er også noget andet, man får med sig, det synes jeg også godt, jeg vil gøre lidt reklame for. Det er, at selvom jeg er sådan, hvis du går i helikopterperspektiv og kigger, så kan du da godt finde en del og alt muligt, der ikke er sådan helt efter bogen for mig. Men jeg elsker min krop. Jeg elsker, at jeg står op, og at jeg er levende, jeg trækker vejret. Den fungerer. Den gør det, den skal. Det er jo et helt mirakel, faktisk. Ja. Og den følelse har jeg altså også fået med ved at tage den kropsterapeutiske uddannelse. Ikke fordi jeg har været lidt af sådan en voldsom kropslede, men bare det der med at være dybt taknemmelig for kroppen og synes, at den er fuldstændig vidunderlig, selvom den objektivt set ikke er sådan, modelkrop, ikke? Mm. Ja. Så det synes jeg også er noget af det rigtig fede at have fået med. Det er også, altså nu springer vi lige lidt i det, ikke? Men altså, når man går på uddannelsen, så tager man i hvert fald en del af sit tøj af, når man er i skole. Og det der i starten, der er lidt generthed, og sådan, hvor er et tæppe, og altså der er bare sådan, der betyder krop noget andet. Efter noget tid, så er kroppen, det er ligesom et landkort, det er noget, vi udforsker, det er noget, vi er nysgerrige på. Så hvordan den ser ud efter normen, eller skønhedsidealerne, er jo fuldstændig ligegyldigt, for det er slet ikke det, man kigger efter. Begynder at kigge efter alle mulige andre ting. Ikke? Det er en sidegevinst. Ja, det synes jeg. Og den er en af de store. Ja. Den er ret fed. Jeg ved ikke engang mere, for mig vil jeg sige, at jeg vil sige, at det var en gevinst. Men det er fantastisk, og synes, at ens krop er ganske vidunderlig. Ja, men jeg tænker også... Jeg er ligeglad med, hvad andre ser det. Jeg kan se, at den er vidunderlig. Den arbejder for mig troligt og trofast hver dag. Ja. Men jeg tænker også, altså hvis der også er, der er unge mennesker på dit arbejde, og jeg tænker der også er nogle af dem, der har brug for at kunne spejle sig i voksne, som rent faktisk synes, deres krop er skøn og dejlig. Ja, ubetinget. Helt sikkert. Ja. Lad os bare lige en sidste ting, fordi når man sætter sig ved briksen, det er jo faktisk ret krævende. Ikke krævende på den måde, at det er noget, man bliver træt af, fordi jeg synes egentlig, at jeg får energi af at sidde og sætte mig ved briksen, men det kræver enormt meget opmærksomhed og bevidsthed, og lægge mærke til, hvad sker der i mig, hvad sker der over i klienten, hvad er det for en plads, der er mellem mig og klienten. Det her med i den grad at skulle facilitere et rum samtidig med, altså et trygt rum, samtidig med, at du har styr på dig selv, eller i hvert fald er med dig selv, og det der er i dig. Har du kunnet bruge det i din måde at være sammen med de unge mennesker på? Det har jeg faktisk været meget bevidst om før. Ja. Det er altså det her med at dels at skabe det trygge rum, og også at være mig og være den anden og alt det der. Så det var jeg faktisk meget bevidst om. Men det, jeg har lært mere om, det er den rent, fysiologisk, hvordan jeg kan skabe en ro, for eksempel via min vejrtrækning. Det er værktøjer, jeg er blevet mere skærpet omkring. Ja. Fået en anden bevidsthed omkring, og en anden lettere adgang til efter den kropsterapeutiske uddannelse. Siden af, at du er på skolen, så har du jo også din egen klinik. Jeg behandler i Gentofte, meget sådan centralt, nemt at komme til.
Og jeg bor selv lige om hjørnet, så det der med at skulle smutte op en aften for eksempel, det fungerer helt fint. Vil du ikke prøve at fortælle lidt om den kropsterapeutiske behandling, du giver til børn? Jo, jeg oplever, at dem, der i høj grad kommer her, det er jo forældrene. Det er ikke børnene selv, der henvender sig, det er så forældrene. Og jeg fornemmer, at de finder sådan en tryghed i, at udover at jeg har det her stempel som certificeret og dermed professionel totemterapeut, så har jeg også rigtig mange års erfaring i arbejdet inden for det specialpædagogiske og er vant til at arbejde i et felt, hvor børn og unge kan komme og føle sig mere stresset og presset, end andre børn måske typisk vil gøre. Så jeg ved en hel del om det her med at arbejde med børn, der har diagnoser, og dermed ikke sagt, at jeg går vildt meget op i diagnoser, fordi alle mennesker er individuelle og unikke. Så bare fordi, at man har en eller anden bogstavkombination, siger det jo ikke alt om, hvem man er. Men der er jo nogle ting, der går igen. Det er jo derfor, vi har et diagnosesystem. Og det bruger jeg aktivt. Men det allerfornemmeste stykke arbejde, jeg synes, jeg skal gøre, det er, at et hvert barn, det er et hvert menneske, der træder ind, føler sig set som netop den unikke person, han eller hun nu er. Og der er jeg egentlig lige så opmærksom og professionel og hvad hedder sådan noget, og giver mig selv 120%, om det er en på 8 år, eller om det er en voksen. Den ældste, jeg nogensinde har haft i mit regi, har været 87. Ja. Så det spænder fra, 7 er den yngste, tror jeg, fra 7 til 87 år. Det er en stor målgruppe. Ja, jeg vil sige, jeg har kun haft en, der ramte de der 80 plus. Ja. Hvad kommer forældrene med deres børn? Ja, de kommer typisk af, at børnene ikke helt kan finde ro. Der er uro i deres krop. Det kan også være, at de sover dårligt, eller har enten sådan urolig søvn, afbrudt søvn, eller kan ikke helt falde i søvn, kan ikke finde ro. Der er måske en uro. Det er sådan gennemgående sidren i kroppen. Og der er også faktisk, hvilket glæder mig meget på det seneste, at jeg er blevet anbefalet, ikke mig personligt, men at der er en i det psykiatriske system for eksempel, eller en psykolog, der har sagt, at det kan være rigtig godt at opsøge en kropsterapeut. Det synes jeg jo er det fedeste, når vi som fagprofessionelle kan bruge hinanden til gavn for de her børn og unge mennesker. Ja, dem der kommer, de har en uro, de kan sove dårligt. Hvordan trives de ellers? Altså påvirker det deres trivsel? Ja, det kan påvirke ved, at de måske også, og det siger jeg ikke det her for at pege fingre af skolelærer, men hvis man har meget uro i skolen for eksempel, så kan man risikere at blive irettesat rigtig meget. Og altså, jeg kan et eller andet sted godt forstå, at det kan en frustreret skolelærer, der står med, 28 elever, og så er der nogen, der bliver ved med at myldre rundt, så tror jeg bare, at de når sådan et mæthedspunkt, og så bliver det måske sagt lidt hårdt. Så mange gange kan de godt føle, at de er forkerte. Nu snakker jeg om børnene. At de er forkerte, eller de hele tiden gør det forkerte, og deres intention har måske været, at nu går jeg i skole, og nu gør jeg det, jeg skal gøre, og så har de bare en krop, der vil alt muligt andet. Og angst, jeg har også en del, men det er nu bredt, også i voksengruppen, jeg også har. Altså angsttilstanden af forskellige art, men det er også et meget hyppigt tema. Altså en grund til at søge kropsterapi, og ikke udelukkende samtaleterapi. Ja, fordi jeg sidder og tænker, at det er jo meget interessant for dem, der kommer til at høre podcasten, hvis de har et barn. Hvornår er det, at det vil være godt for mig at tage mit barn under armen, og så gå hen til en kropsterapeut, hen til dig for eksempel? Ja. Altså, jeg kan nærmest ikke komme på mange tilfælde, hvor det ikke er godt. Det vil jeg nærmere sige. Altså, hvem kan ikke have gavn af det her? Ja, må næsten vende det om. Altså, det er en kæmpe mangelvare. Også, nu skal jeg ikke begynde at give mig ud i alt muligt og snakke om skærm, og ja, der er meget, man kan tage fat på. Ja. Men der er hele tiden det der, man skulle præstere, skulle vise sig frem, skulle gøre en god figur. Det her med,
at der er så få præstationsfrie rum i dagligdagen, hvis vi nu fokuserer på børn og unge mennesker. De skal hele tiden leve op til et eller andet, hvis det ikke er andres normer, eller hvad de forventer, så pålægger de sig jo i høj grad også selv nogle forventninger. Og de er tit tårnhøje og aldeles urealistiske, men de halser bare efter, og skal hele tiden lige gøre det lidt bedre, lidt bedre, lidt bedre. Så der er sådan en helt kollapstilstand i nogle af dem nærmest. Og der er det altså umuligt andet, hvis du kommer ind og lægger dig på briksen. Det kan du ikke gøre på en forkert måde. Altså her, i sådan et kropsterapeutisk rum, der skal du bare være. Og det kan du kun gøre rigtigt. Så hvad sker der? Hvad er det, de her unge mennesker, de oplever, eller børn og unge, de oplever, når de kommer og ligger sig på din briks og er i det her præstationsfrie rum? Hvad er det så, de oplever? Altså nu kan man sige, det er jo meget nyt for de fleste af dem. De kommer ikke sådan med en masse erfaring med, hvad kropsterapi er. Så i starten, der snakker vi mere. For det skal også være trygt. Det skal ikke være sådan, synes nu tiger vi helt stille, og så ligger de der og tænker, hvad er det her for noget? Så der er der hyggesnak, og hvad går du til i fritiden? Og nej, det lyder sjovt. Og så når de sådan ligesom kender mig, og kender stedet, og de også mærker på deres forældre, der er med, enten en eller to forældre, der er med, at de også er okay med det, så slapper de af. Og så det, kan jeg høre på forældrene, noget de faktisk ser frem til, og går og glæder sig til at skulle til kropsterapi, og bare kunne lande i kroppen og slappe af. Så det er det, jeg hører, det er også de tilbagemeldinger, jeg får, at typisk er det noget med, at de netop lander i kroppen, finder en anden ro. Der kan være noget med søvn, der er klart forbedret. Der kan også være nogen, der oplever, det har jeg også fået tilbagemeldinger på, at den der skolehverdag, der kunne være udfordret, var der kommet en anden ro i. Så det er helt tydeligt, at ud fra det, jeg kan høre på forældrene, at der sker noget positivt. Og det er jo også det, der gør, at de gider komme igen. Ja, ellers så, jeg tror, det er sådan det bedste indikator på, at det fungerer, det er, at jeg ser dem igen, at de kommer ind ad døren og fortsætter med at komme. Ja, når børnene fra 7 til 10 år, de kommer, så er det typisk den her uro, de kommer med. Ja, det kan være en uro. Det kan også være de her angst, for eksempel. Nogle angsttilstande, men det giver jo også uro. Ja. Det kan jo være forskellige ting, der driver uroen, men det er typisk, at der er en urolig kropslig tilstand. Når du siger angsttilstanden, hvad mener du så egentlig med det? Fordi hvis jeg nu sad derude og havde en søn på 8, og jeg var sådan lidt, er det sådan en rigtig angsttilstand, jeg skal tage seriøst, eller, men det er jo bare... Ja, men det er rigtigt. Det er også derfor, det var lidt med vilje, jeg koblede tilstande på ordet, fordi det andet er jo sådan en klinisk diagnose, og der er jo rigtig mange børn, der går rundt derude, som ikke har været igennem det her udredningssystem, men hvor forældrene bare siger, at vi er fuldstændig sikre på, at det er noget angstlignende i hvert fald, fordi der er tankemylder, der er bekymringer, der er svært ved at falde i søvn, fordi at, nej, hvad nu hvis alle de der sådan generaliserede angstmønster. Og jeg vil i hvert fald sige, at sådan som jeg behandler, når jeg får et barn ind, så handler det om at hjælpe dem med at føle sig trygge og finde ro. Og lige så vel som jeg gør med voksne, så afstemmer jeg jo også behandlingen med børn. Og det er altid tilladt at så sige, nej, det gider jeg ikke, eller ej, det er irriterende. Jeg synes, du trykker hårdt, eller hvad ved det. Jeg prøver nu altid at... jeg vil sige, at jeg rammer som regel altid rigtigt, men altså, det er jo dem, der bor inde i deres krop, så der er jo også noget enormt positivt i, at de ved, at rammen er, at de altid har ret, og de har ret til at sige til og fra. Fordi det kan jo også styrke dem på alle mulige andre fronter. Så det er et trygt rum, hvor deres stemme altid bliver hørt, og hvor de har medindflydelse. Og jeg har sådan en til de her yngre børn i hvert fald. De synes, den er fantastisk. Jeg har sådan en tyngdebamse. En hund. En hund, der hedder Herbert, som der er sådan nogle kirsebærsten i. Så det er sådan en tyngdehund, og den elsker de også bare lidt med. Det er
Det er altså en stor del af behandlingen, det er bare, at så ligger Herbert klar. Når de kommer ind ad døren, så har jeg gjort klar, og så ligger der den der ret skønne tøjbamse. Det er lidt som sådan en tyngde dyne, så er det bare en tøjbamse. Altså, så der er også nogle rutiner, det er også enormt trygt, tror jeg, det der genkendelige. Det er den samme måde, jeg bygger det op på. Behandlingen, det er jo ikke det samme, der sker i selv behandlingen, men rammen er den samme, og den der hund, de kan lide, den ligger der, og vi starter med en lille kort snak. Hvordan har det været siden sidst? Er der noget, jeg lige skal vide? Er der et sted på din krop, der sådan kalder særligt på, at vi skal give det noget opmærksomhed? Så ja. Og hvad sker der så? Så kommer de op og ligge, og så får de den her bamse ovenpå sig? Ja, det er lidt forskelligt. Og nogle gange, der er også nogen, der synes, at for de lige lander i behandlingen, så laver vi også nogle gange sådan, at nu gør jeg lige noget, så typisk ved ansigtet for eksempel, så prøv du at gøre det samme, og så får bamsen der også lige en gang kropsterapi, og får lige arbejdet lidt væk, stille og roligt med kæberne, og hvad det nu ellers er. Det er sådan den mest velafbalancerede bamse. Ja, det er meget velafbalanceret, ja. Ja, så kan den ligge og give tyngde, eller den kan ligge der, hvor de nu synes, den skal ligge. Ja. Og sådan tryg ven. Ja, de her børn fra 7 til 9 år, når de kommer, jeg tænker, der er vel også altså grænser for, hvor mentalt de kan bearbejde det, de oplever i deres liv. Så det, der så foregår på Brixen, hvordan tænker du, at det kan hjælpe deres nervesystem, det kan hjælpe deres måde at være i deres krop på? Hjælper det dem også i forhold til for eksempel, hvad de mærker i deres krop? Bliver de bedre til at sætte ord på, selvom det ikke er hvad skal man sige, altså, det er jo ikke samtaleterapi, det er jo ikke, hvor I sidder og øver jer i, hvordan skal jeg bearbejde det her mentalt. Men det, at de mærker det i kroppen, giver det dem nogle fordele? Man kan se, at i høj grad, så er det børn, som også er tilknyttet andre fagprofessionelle. Det kan være psykologer, eller nogle er måske inde omkring det psykiatriske system, hvor samtalen jo er en central eller delen af det, der foregår der, ikke? Det, jeg lægger vægt på, er, at når de kommer ind ad døren, jeg har sådan en dukke, sådan en babushka-dukke, det er så sådan en kat, man kan skille ad til, det bliver sådan en meget lille kat. Og den har jeg stillet frem til, når de kommer, som sådan en indledning. Den tager de frem og sidder med, og så snakker vi lidt om det, jeg ikke kan se. Hvis der er et eller andet, der er sket, som det vil være godt, jeg lige ved. Og nogle gange kan de selv sige noget, og andre gange er det en mor eller far, der ligesom taler på vegne af barnet. Og ud over det, så handler det for mig, når de er så unge, om at skabe et rum, hvor de lander i kroppen og finder en ro, de måske lige præcis har svært ved at finde i dagligdagen. Så jeg integrerer sådan set ikke, medmindre det opstår sådan helt naturligt, så integrerer jeg ikke en samtale-terapidel i kropsterapi for nogen, der er så unge. Det, jeg synes, jeg oplever, når der kommer nogen, der lægger sig på Brixen den første gang, det er en type behandling. Så går der et par gange, og så har de jo lært at ligge på Brixen. Der er jo også noget i at lære at være klient. Du lærer at opleve din krop på en bestemt måde, så du kan begynde at bruge de ressourcer, der er i kroppen på en anden måde, fordi du simpelthen, der er en læring, der sker. Ja. Jeg tænker, der må vel også ske en læring for de børn. Ja, men ubetinget, altså det jeg kan se, det er, at efter det ikke er så nyt og farligt og fremmed mere, at så går den der ro, altså nervesystemet går meget mere, eller meget hurtigere ind i den her afbalancerede tilstand, sådan så at en større del af behandlingen foregår, hvor nervesystemet er sådan mere modtageligt, og forsvaret ikke lige står rejst på samme måde. Det er det, jeg kan se. Men det er også mit valg, at jeg lader dem lande i kroppen og finde ro. Også fordi de her børn i høj grad er en del af et system, hvor de føler sig gjort til genstand for noget, der skal udforskes og undersøges. Og altså, det er jo også bare et frirum og sådan lidt, yes. Nu er der sådan en voksen her, som måske ikke forlanger af mig, at jeg skal sætte en masse ord på alt muligt, men jeg kan også høre fra
i voksen klientregi, at det også kan være en vej at så sige, at man har de her kropsterapeutiske behandlinger, som kan åbne op for, at det bliver nemmere at sætte ord på nogle ting i et andet regi, som netop handler om samtaleterapien for eksempel. Så på den måde kan det også understøtte noget andet. Men det giver jo god mening. Det var nemlig det, jeg var lidt nysgerrig på, men det giver jo god mening, når du siger, at de her børn, som du får ind, de er typisk i nogle andre samtalerelationer. Så det rum, du skaber for dem, det er et, hvor de ikke behøver. Altså det er det der fuldstændig præstationsfrie rum. Fordi jeg tror, der også for mange af dem ligger der et element af, i hvert fald en følelse af at skulle præstere i et samtalerum. Nu er der en voksen, der vil have at vide, hvordan jeg har det. Hvordan skal jeg lige, hvad skal jeg sige? Og så er det i hvert fald min tanke, at hvis man er i sådan noget i forvejen, så kan det faktisk være en rigtig dejlig kontrast. At man bare skal ind og lægge sig på den briks. Så det er det handler om i den lille team der, vi har sammen. Jeg tænker vel også, det er også oplevelsen af, at min krop er rar at være i. Ja, kroppen er tryg. Og så også, som jeg kom til at tænke på igen, det her med, at hvis man også ved, for det er meget tydeligt om, at man må altid sige, der er det irriterende, når du lige gør det, eller nej, det gider jeg ikke lige i dag, hvis jeg gider ikke blive behandlet på ryggen i dag, eller hvad ved jeg. At det kan jo også styrke en, at hvis man træner det der med i et trygt rum, og måtte sige til og fra, så kan det jo også trække tråde til nogle andre sammenhænge, hvor det kan bruges. Det er virkelig spændende at høre dig fortælle om det. Hvad med forældrene? Behandler du også dem? Hvis ikke jeg helt har svært ud, nej, så er det enten eller. Ja. Du har jo dit arbejde, hvor du arbejder med børn over i skolen, og så behandler du børn derhjemme. Behandler du også voksne? Ja, det gør jeg. Jeg vil sige, at cirka 50% af dem, der kommer og er i forløb hos mig, det er voksne fra PT 19. Det er jo er det en ung eller en voksen? Det ved jeg ikke. Det kan man kommer an på, om man spørger dem eller os andre. Fra 19 år og både mænd og kvinder. Ja. Hvordan har du det med forskellen? Altså, hvad er der forskel på at behandle børn og voksne? Hvordan bruger du dig selv? Er det samme måde, eller er det forskelligt? Hvordan oplever du det? Nej, jeg vil sige, det er helt klart mere og i den der, hvad kan man kalde det, klassiske kropsterapi måde at gøre det på, hvis der kan siges, at der er en skabelon. Det er der jo ikke, men det her med at tænke, at det er en kombination af noget manuel behandling og en terapeutisk samtale, det skinner meget mere igennem i behandlingerne af de der lidt ældre unge, og så de voksne. Ja. At der er det mere kombineret i behandlingen. Ja. Et sidste spørgsmål. Så hvor er du på vej hen nu? Ja, hvor er jeg på vej hen? Det var et godt spørgsmål. Egentlig så er jeg rigtig, rigtig glad for sådan, som mit arbejdsliv er skruet sammen. At det balancerer. Altså jeg er sådan en type, der hvis jeg laver noget, synes er fedt, så kan jeg nærmest, så er det sådan, det er der bare ved med at være ressourcer og tid og energi, og jeg er sådan et godt flow. Og så hvis jeg skal sige en retning, så vil jeg arbejde vedholdende og konstruktivt på at gøre kroppen til en naturlig del af skolen, på samme måde som det her kognitive hovedet, hjernen er det nu, og få det sådan ud at gå, hvis det kan lade sig gøre. Du har en stor gruppe mennesker der, som går og ønsker det samme som dig, kan jeg sige. Ja, det fornemmer jeg. Ja, det vil være dejligt. Mille, tusind tak, fordi du ville være med. Tak, og det var en fornøjelse. Spændende samtale. Tusind tak, fordi du lyttede med. Det var spændende at høre Mille fortælle om, hvordan hun indirekte kan bruge kropsterapien professionelt i sit arbejdsliv på skolen, men også at høre hende fortælle om, hvordan hun kan hjælpe børn i sin egen praksis. Hvis du både er barn eller voksen, er du meget velkommen til at få behandling af Mille, og der er et link til hende i show notes. Så vil jeg også lige slå et slag for, at vi jo
hos Totem faktisk nu har lavet en Facebook-gruppe, som også hedder Totem og Kropsterapien, og som altså hver måned har et emne. Det kunne for eksempel være krop-psyke-sammenhænge i sproget, eller ryg. Hvad handler ryggen om? Hvad er det for nogle krop-psyke-sammenhænge, der gemmer sig i en ryg? Og hvordan kan vi arbejde kropsterapeutisk med rygproblemer? Og i show notes finder du også et link til den her Facebook-gruppe. Og så er du selvfølgelig altid velkommen på et af vores 3 timers gratis introkurser, hvis du er interesseret i uddannelsen og tænker, det kunne være spændende at opleve, hvordan er det at blive undervist som elev på skolen. Du får undervisning, og du sidder ved briksen og øver dig, og kommer også til at ligge på briksen og mærke, hvordan de greb de påvirker din egen krop. Du skal i hvert fald have tak, fordi du var med i dag, og jeg glæder mig til at forhåbentlig inspirere dig i det nye år. Vi høres ved, og det glæder jeg mig til.